det, jeg havde lavet så meget, og så snupper hende der byggemand Bob den bare. Okay, det er en dansker. Og hun dør med diamonden. Hvad laver hun? Hvad så sådan, og hjertelig velkommen til endnu en ny video. I dag så står vi inde på en server, som der hedder HiveMC, tror jeg den hedder. Der vil være IP til den ned i beskrivelsen, eller så står det ude i højre side i scoreboardet. Den hedder play.hivemc.com. I hvert fald, vi sidder inde på den her server her, og det er simpelthen fordi, at vi skal spille noget Bed Wars i dag. Hvis I gerne vil se mere af det her Bed Wars her, jeg har ikke spillet det længe faktisk, så vi skal prøve sådan at se, om jeg stadig kan finde ud af det. Men hvis I gerne vil se mere af det, så husk ind, at jeg går ned og smider et like og skriver det i en kommentar, det vil betyde rigtig meget. Inden vi lige starter videoen, så skal vi selvfølgelig lige hurtigt have dagens subscriber. Og dagens subscriber i dag, det er simpelthen en, som hedder Frederik Bo, som har skrevet, følger dig på Insta, YT, alt du har, har alt dit merch og er mega fan af dig. Hashtag Dudex Army. Og det synes jeg var en mega nice kommentar, så tusind tak til dig, Frederik Bo, for ligesom at have fulgt mig på Instagram og på YouTube. Og alt det andet, det vil sige Facebook-side og Twitter, og hvad har jeg mere? Det var vist bare det. I hvert fald, tusind tak for at følge med, og det er mega fedt at høre, at du har købt alt merchandiset inde på min merchandise hjemmeside. Der vil være et link til den nede i beskrivelsen i hvert fald. Men i hvert fald, tusind tak til dig, Frederik, for at have subscribet. Hvis man godt selv kunne tænke sig at være ligesom Frederik og blive dagens subscriber og komme op og få et shoutout på skærmen, så skal man bare lige skynde sig ned og trykke subscribe på kanalen. Så skynd dig ned og gør det, hvis du er ny til kanalen, og hvis du ikke har set mig før, og hvis du gerne vil se mere. Jeg spiller både Minecraft og Fortnite og laver vlogs, og så er jeg selvfølgelig også bare mega sjov. I hvert fald, vi skal i gang med noget Bed Wars i dag, så jeg håber, at I vil sætte jer tilbage i stolene og se med. I hvert fald, vi hopper ind i game. Okay, vi kan vælge et map. Jeg tror ikke, at jeg har spillet det herinde før. Lad os bare prøve noget Sandstorm. Jeg ved ikke, vi fører bare en Darude Sandstorm. Meme. Jeg aner overhovedet ikke, hvad de her maps det her. Jeg har ikke rigtig spillet det herinde på den her server før. Oj, what? Time remaining. 4 minutter. Skal vi vente 4 minutter? Jeg tror bare, vi klipper, til vi måske er inde i et game. Okay, jeg tror, jeg er kommet ind i en lidt bedre en nu. En, der starter lidt hurtigere, fordi at den forrige, der var ikke rigtig nogen spillere end. Jeg lavede sådan en quick join, men det var overhovedet ikke hurtigt, jeg joinede så. I hvert fald, vi er kommet ind i en lobby nu, og vi kan vælge et map. Der er en, der har votet på den her. Skal vi bare prøve ruins? Sådan der. Så er der i hvert fald to, der har votet på det map. Og så tror jeg, hvad er det? Der er en countdown nede i bunden. Så jeg tror, vi starter om 18 sekunder. Så det er jo nice nok. Der er en, der gerne vil være på team med mig. Det ved jeg ikke lige, hvorfor. Jeg er rimelig elendig. Det er første gang, jeg prøver at spille det i en meget lang tid. Men sådan er det jo. I hvert fald, inden vi lige starter, så vil jeg gerne lige huske at sige, at min Instagram, jeg mangler sådan 100 følgere derinde eller sådan noget, for at jeg rammer 10.000. Det kunne virkelig være fedt, hvis I havde lyst til at gå ind og følge den. Der vil være navn og alt det der på skærmen lige nu, hvis I har lyst til det i hvert fald. Men det kunne være mega mega fedt, hvis I har lyst til at gå ind og følge den, fordi så vil jeg blive mega glad. Og så kan vi ramme 10.000, og så det kunne være mega fedt i hvert fald. Men okay, well, de står bare der og farmer. Jeg ved ikke helt, jeg har altså ikke spillet det inde på den her server før. Lad os lige se items, hvad kan man overhovedet købe? Vi kan købe våben. Okay, man kan bare købe alt muligt. Hvis vi skal have et svær, så skal vi have noget guld. Okay, eller vi kan også godt få, men det er jo ikke så fedt, vel? I hvert fald, noget armor, hvad koster det? Det koster iron, men vi vil gerne have. Wow, okay, det er altså også lidt dyrt. Hold da op, 200 guldingots og sådan noget. Hold da op. Team rød er blevet elimineret. Hvad farve er vi? Vi er gul, er vi ikke? Jeg tror altså, vi er gul. Det ligner, vi på gult hold. Color, yellow, godt nok. Det står ude i højre side. Jeg er en lille smule noob, tror jeg. Så vi må lige hurtigt bære over med mig, ikke også? I skal ikke dislike og hate på mig nede i kommentarfeltet og sådan noget. I skal være søde. Jeg er ny til Bed Wars på den her server i hvert fald. Og jeg er også jeg har ikke spillet Bed Wars i lang tid, så jeg er også lidt ny til Bed Wars, kan man godt sige. Eller jeg er gammel til Bed Wars. Kan man sige det? Hvad siger man så? Jeg har været god en gang, men eller det kan godt være, jeg ikke har det. Det kan også være, jeg har været mega dårlig. Det kan I jo gå tilbage og kigge, hvis I har lyst. Men altså, nu spiller vi Bed Wars, og vi er gode. Nu synes jeg. Så var der ikke noget guld nogen steder? Hvordan får man guld? Okay, det starter godt ud. Jeg kan mærke det allerede. Vi skal i hvert fald have et svær. Så meget ved jeg. Og det får man her. Sådan der. Og en pickaxe, den er også meget god. Bum. Godt så. Nu glemte vi at købe blok. Okay. Well, det går ikke så godt. Vi skal have nogle blocks også. Sådan der. Hvad står der nede? Nå, det er hvad jeg har købt. Okay, det er nede i chatten, så står der hvad jeg har købt. Det er jo super. Det er jo mega smart. Okay. Så. Hvad gør vi så nu? Det ved jeg ikke. Vi står bare og venter. Hvad koster blocks overhovedet? Blå, de er blevet smadret. Er der kun gul tilbage? Wait a minute. Hvad gør vi her? Vi skal have nogle blocks. Sådan der, vi køber bare noget uld her. Godt nok. Uld. Nu skal vi skaffe noget guld. Det er rimet. Okay, well, er der nogen? Der er en der! Nej, hun har ikke en bue, vel? Vi løber bare ind til hende. Hun tror, at hun er så smart. Men det er hun bare ikke. Hvad laver hun overhovedet? Er hun dum? Er hun dum, hende her?
Nej, hun smadrede vores... Hun smadrede vores seng! Nå! Okay, det gjorde hun ikke. Hun hoppede ned og død. Hold da op. Vi vandt et game! Jeg gjorde mega meget, det var mig, der vandt for os. Prøv at høre. Det der kill der, det var min fortjeneste. Vi hopper ind i næste game. Okay, vi er inde i næste game, og den tæller... 6 sekunder tilbage. Okay, vi skal ikke engang vente så lang tid nu. Det er jo meget godt. Det kan vi godt lide. Det bliver tydeligt ikke skadet for at se. Yay! Okay, så vi er in game nu. Og hvilken farve er vi? Det kan man ikke se nu, eller hvad? Nå, 5 sekunder til start. Okay, vi er ikke startet endnu. Fair nok. Vi stiller os altså lige hurtigt. Hvor får man det henne? Ej, de står selvfølgelig her allerede. Okay, vi står lige og venter lidt. Sådan der. Jeg får bare ingenting. Han får det hele, eller? Jeg fik en. Okay, nice. Så, ja, så flytter man sig. Ha! Så blev man lige jordet i... Jorden hedder det, eller... jord i gulvet, eller... Ja, i hvert fald. Jeg vandt positionen over ham, ikke? Så... Eller også, så skulle han bare ind og shop. Han skulle bare ind og shop, skulle han, ikke? Din lille ballademand, du skal ikke komme herover og tro, du kan noget. Okay, godt så. Du går derover. Super, jeg tror, han blev bange for mig. Det er sådan, det skal være, jo. Man skal også blive lidt bange for Dyrlix, når han står her og ejer det hele. I skal vogte jer for Dyrlix. Hvad tror du lige, du laver? Hvad? Nå, ja, okay, fair nok. Vi løber ind i shoppen. Vi blev jordet i gulvet af ham der. Fair nok, det er også i orden. Vi skal have et sværd, og vi skal have nogle blok. Det er ikke det andet. Vi skal have nogle blocks, og det koster 5. Okay, well. Yes, den er min. Yes, sådan der. Godt så. Den er stadig min. Jeg har den stadigvæk. Det er mig, der har haft den længst tid. Det vil sige, det er ikke mig, der har tabt. Der ligger noget iron derovre. Vi tager lige hurtigt den her, og så tager vi den der derovre. Bum. Sådan der. Okay, well, vi har nok nu, så vi kan købe nogle blocks. Og så, jeg tror ikke helt, den her server her, den er sådan... For de der pro-spillere der. Jeg tror, at de der pro-spillere, de har sådan en bestemt server, de spiller på. Jeg spiller altså bare Bedwars nogle forskellige steder. Lige nu spiller vi på Hype, og det her, det er bestemt ikke pros, det kan jeg godt sige jer. Okay, der er en her. Kom så. Ja, vi fik ham. Sådan der. Der er emeralds herinde. Okay, cool nok. Det vil jeg gerne have. Yay, yeah. Okay. Skal vi prøve at løbe over til nogle andre spillere? Lad os prøve det. Fordi de er altså ikke særlig gode. Det er jeg heller ikke. Sådan der. Godt så. Vi prøver. Der er nogen der, de kan umuligt have buer og sådan noget. Så vi prøver altså bare lige at bygge os over. Jeg tror, de er en lille smule bange for mig. Tror I ikke også? Jeg tror, alle, der ser en Dyrlix bygge sig over til deres base, er rimelig bange. Eller hvad? Hvad? Skal vi lige prøve at narre dem? Er I klar? Er vi klar? Nej. Prøv at se her, vi narre dem. Nej! Nej! Hov, vi lader ligesom om at... nej, det var ikke så godt. Nej. Sådan der. Det var farligt det der. Det må han gerne lige lade være med. Nej, han nåede at smadre den. Ej, helt ærligt. Og jeg havde en emerald. Okay, det var lidt ærgerligt. Jeg troede, han stoppede med at smadre den. Det så sådan lidt ud på min skærm, som om, at han stoppede. Okay, well, vi har i hvert fald en masse iron, så vi kan altid bare lige bygge os derover igen. Nu tog vi det lige for ham der, så kan han lære det. Vi samarbejder ikke rigtigt med vores team. Det er jo sådan, det skal være. Sådan der, og jeg går altid over i den der. Det skal jeg ikke. Vi kan købe. Okay, nej, det gider jeg slet ikke. Vi skal bare nakke den jo. Traps? What? Man kan få traps? Spring trap til en sticky trap? Okay, nej tak. Vi gør bare den her, og så fyrer vi det her herind. Sådan der, og så går vi over og nakker dem. Sådan, det er nemt nok. Det er jo for nemt det her spil, altså. Der er jo intet udfordring i det her for Dyrlix. Master Dyrlix right here. Han klarer bare ærterne, og han løber over og nakker helt rødt hold. Okay, jeg er på gult hold. Godt nok, jeg skal lige være sikker. Sådan der. Er I klar? Nu kommer jeg og nakker dem. Sådan der. Nej, okay. Okay. Er de bange, mon? Så I lige det der, mand? Så I lige mit trick? Hej. Skal I lige dø? Okay. Hvor er deres seng herinde? Er den ikke herinde? Den må være herinde. Jo. Sådan der. Så nakker vi lige hele... Bam! Tricks. Ej, hvorfor kan jeg ikke nakke ham? De har jo ikke nogen våben. Ej, okay. Well, vi nakker altså lige et helt hold her alene. Solo mod et helt hold. Bum. Rød, de er døde. Okay, well, det kan godt være, at jeg ikke er nybegynder alligevel. Eller så er de her bare ultra nybegynder, og så er jeg nybegynder. Altså, I don't know. Men det gik da meget godt, det der. Det synes jeg da selv. Det var da meget cool. Ej, vores seng. Okay, jeg må ikke dø nu. Vores seng er seriøst også blevet destrueret. Det er altså ikke godt. Så hvis jeg dør nu, så er jeg for evigt død. Det er ikke godt. Det lyder ikke særlig godt i mine ører. Det tror jeg heller ikke, at det er. Så, okay, cool. Der er en grøn en her. Lol, vi nakkede dem. Vandt jeg lige på det der? Han faldt ned. Nej, han død. Okay, de har stadigvæk en spiller tilbage. Lol, okay, jeg troller dem seriøst bare. Det her, det er for sindssygt jo. Prøv lige at overveje, hvor godt det går. Der er en blå spiller herovre. Vi skal lige have nakket ham. Okay, der er to. Kan vi det? De har buer.
Okay. Det er ligesom i Fortnite, vi bygger bare mure her. Det kan vi sagtens. Sådan der. Det er perfekt. Åh, oh, au, okay, det gjorde lidt ondt. Ah, de er to! Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Jeg får ikke noget regen, gør jeg? Kan jeg løbe? De står. Okay. Jeg er i en lidt dårlig situation lige nu. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Og han bygger så over der. Jeg skal til at løbe, tror jeg. Han står bare og kigger på mig, ham der. Vi skal væk herfra. Det kan jeg. Åh, oh, der er en grøn spiller der. Okay, okay. What to do? Åh, oh, han er lige der. Kom så. Nej, der er en anden spiller. What? Nej, vi dør. Ah, nej. Okay, ej, det var ikke godt. Men jeg respawner ikke. Okay. Well, det var lidt ærgerligt. Jeg blev nakket fra alle sider af, men sådan er det jo. I hvert fald, vi hopper ind i et nyt game. Okay, 5 sekunder til vi starter. Let's go. Jeg er klar. Vi skal til at ind og trolle en masse spillere og sådan noget. Det bliver meget sjovt, det her, tror jeg. Alright. Hvad for hold er vi nu på? Det kan jeg ikke se. Vi er på mørkerød. Okay, well, nej, vi skal ikke stå der. Vi skal stå her. Sådan der. Okay, kom. Kom så. Fight. Åh, det ser faktisk cool ud. Og han starter med at få den. Flyt dig. Okay, tak. Okay, jeg tror bare, at alle de er bare bange for mig. Altså, siden han lige kastede den, eller hun kastede den. De er bare bange for mig. Alle er seriøst bange for Master Judex right here. Hey. Okay, men vi skal lige have, hvad er det, vi skal have? Vi skal have 5 jern for et sværd, og 5 jern for nogle materialer, så vi kan bygge over på de andre der. Så det gør vi. Oj, der er allerede nogen i gang. Åh nej, okay, vi skal have 3 mere. Kom så, kom nu. Vi står jo bare og venter her, hallo? Og der står en eller anden dude derovre, der også bare lige står og venter. Og en kvinde der. Det var hende, der kastede en iron til mig. Okay, en til. Kom så. Bare lige one more. Ej, du tager den ikke. Du kan lige våge. Okay, super. Hvor køber man ting her? Det gør man her. Sådan der. Vi køber den der. Og vi køber den der. Okay, godt så. Boom. Nu er rødt hold klar til at rykke ud. Eller Junixen er i hvert fald. Og når jeg siger Junix, så mener jeg mig. Så I kan bare læne jer tilbage, og så kan I bare lige se en master i aktion her. Han bygger sig simpelthen over til den anden ø her med nogle åkander. Det er aldrig set før, den her taktik her, og jeg er ved at løbe tør for blocks, så jeg ved ikke helt, hvad vores taktik nu er. Men jeg tror bare, det er løgn. Jeg havde lavet så meget, og så snupper hende der byggemand Bob den bare. Okay, det er en dansker. Og hun dør med diamonden! Hvad laver hun? Ah, der var en mere. Okay, fair nok. Nevermind, vi fandt en til. Juhu! Okay, lad os prøve. Skal vi prøve at kravle over til den her ø her? Vi skal lige nakke de andre her. Men jeg har så snart ikke rigtig flere blocks, så jeg ved ikke helt, hvad vi gør. Det kunne være, at jeg kan smadre det her og så få nogle blocks. Det kan man ikke. Okay, jeg har 3 blocks. Jeg kommer aldrig derover. Lad os løbe tilbage. Fedt nok. Vi har nogle diamonds, though, så det kan være, at vi skal lave noget upgrade til teamet. Jeg bruger altså bare lige dem her. Jeg skal ikke rigtig bruge dem til noget andet. Løber der en efter mig? Nej, okay, jeg synes. Det så I ikke. Det var heldigt, at jeg ikke faldt ned der. Vi skal lige bruge noget mere iron. Vi skal faktisk bruge 5. Og hende der, hun står bare farmer. Det kan være, at vi lige skulle tage det. Sådan der. 1, 2. Og... 3. Okay. Og 4. Og så den sidste. Kom med den. Vi skal have nogle blocks. Og vi kan også lige tage den der også. Bare lige fordi. Det er jo mega smart. Sådan der. Så lægger vi den derind. Og det der. Og nogle blocks. Sådan der. Godt så. Det går da godt. Hvad kan man få for diamonds overhovedet? Summoner upgrade, team upgrade. Sådan her måske. Det ved jeg ikke, om man kan det. Det kan man ikke. Det koster ikke diamonds. Det er dyrt det her. Det er rigtig dyrt. Okay. Well, hvad med noget armor? Kan vi ikke få noget for 2 diamonds overhovedet? 20 diamonds, det har jeg da ikke. Team Yellow er død. Okay, nej. Det er ikke godt. Well, jeg tror bare, vi lægger de her diamonds herinde, og så kan vi altid prøve at skaffe nogle flere, hvis det er. Men indtil da, så løber vi altså over til den her base her, og så nakker vi dem alle sammen. Fordi jeg tror ikke, de er sådan særlig gode. Der ligger en masse diamonds her. Sådan der, 4 diamonds. Okay, man skaffer måske hurtigt 20 diamonds, det ved jeg ikke, om man gør. Skal vi lige nakke hele dem her? De er slet ikke forberedt på, at jeg kommer flyvende her som hvad er det, jeg kommer flyvende som? Det ved jeg ikke, hvad jeg gør. Men jeg kommer flyvende som en ørn. Sådan der. Bam! Judex, ørnen! Og du er så godt som... Okay, han har slet ikke spottet... Ham der, han har et svær. Ham skal vi lige nakke først. Sådan der, og så nakker vi ham der. Han har slet ikke spottet mig, jeg aner ikke, hvad han laver. Vi skal lige have nakket deres den her måske. Den har de ikke lige set her. Sådan der, godt nok. Og de har intet våben. Nej, vi før... Nej, og jeg havde 11 diamonds, og jeg havde guld. Ey! Ja, okay. Well, vi har i hvert fald nakket en seng. Så fremskridt. Vi skal lige... Har vi ikke noget...
jeg har gemt noget her. Jo, vi har gemt noget her. Okay. Jeg kan ikke bygge noget for det. Det er faktisk en lille smule ærgerligt. Oj. Iron. Yay. Sådan der. Okay. Vi mangler 6 iron. Så kan vi lave et svær. Eller vi kan købe et svær. Og så kan vi... så kan vi købe nogle blocks. Og så skal vi over og nakke dem igen. Nævind. Vi har nakket. Okay, de er sikkert ude i marken nu. De er ude i feltet. Eller felten. Så vi skal bare lige have nakket dem. Okay. Og så har vi sådan set vundet over dem. Så mangler vi blot hold. Er de derovre? Flyt dig, mand. Det her, det er mit sted. Det er mit sted, mand. Ja, godt så. Så er vi simpelthen enige. Nu døde en af vores team. Okay, vi skal skynde os at have et svær. Vi har ikke tid til det her. Hvad i alverden har vores team lavet her? Okay, svær. Godt nok. De kommer her. Ja, og vores teammate er sygt dårlige her. Okay, ham der, han prøver at spille smart, men det kan han ikke finde ud af. Godt nok. Super, vi har en masse blocks nu til gengæld. Det er meget godt. Okay, lad os lige prøve. Nu lægger vi lige hurtigt noget af det her herind. Sådan der, og der. Godt så. Så er vi klar til at rykke ud igen. Jeg ved ikke lige, hvad hende der hun laver. Om hun er sådan multiretarderet, eller hvad hun... Okay, sådan der. Godt så. Lad os prøve at løbe ind i... Okay, er det meningen, at hun bare vil sætte blocks for at være irriterende? Eller prøver hun faktisk en eller anden speciel taktik? Det ved jeg ikke helt. Der er en her. Han har en... Nej, han har en chestplate, og han rammer rent faktisk. Han rammer ham her. Hvorfor kan han ramme? Der er der ikke nogen spillere inde i det her spil, der kan ramme. Det gav da ikke nogen mening, gjorde det. Hold da op. Okay. Jeg var lidt overrasket der. Det ved jeg ikke lige. Det var lidt mærkeligt. Okay, lad os prøve. Vi skal have nogle flere blocks, skal vi? Det tror jeg. Okay, sådan der. Godt så. Så kan vi lige købe nogle blocks her. Bum. Og der. Yes. Okay, nu skal vi bare have nakket nogen. Åh, der var meget iron her. Hold da op. 20. 21. Men kan vi ikke købe... Nej, jeg gider simpelthen ikke at købe armor. Vi beholder bare det her. Vores seng er til gengæld stadigvæk. Og der kommer en fra vores team derover. Eller der hedder det. Okay. Nej. Den ser ikke helt god ud. Vi skal lige hjælpe hende her. Hvad laver han? Hacker han? Vi skal lige hurtigt. Okay. Nej. Åh, det er ikke godt det her. Det er slet ikke godt. Hvad laver han? Ej, hvorfor har vi en spiller herovre? Sådan der. Godt død. Okay. Fair nok. Det var ikke så godt. Vores teammate. Hun står seriøst bare der. Hvad skete der? Jeg hørte en eller anden mærkelig lyd. Okay. Vi har kun... ham der. Den ene for vores hold er død i hvert fald. Og vi har kun blå hold tilbage. Og de er sådan alle sammen i live. Og de kommer og nakker os nu. Så vores chance for at overleve er lille. Men vi kan prøve lige at lave nogle tricks her. Er I klar? Vi kan lige twirl dem lidt. Sådan her. Okay, det kan vi ikke nå. Jo. Nej, okay, det kunne vi ikke. Kom nu. Kom så. Okay, vi er døde. Blå er vinderen, vi tabte simpelthen. Jeg tror, vi hopper ud i lobbyen. Okay, alle sammen, vi er simpelthen kommet ud i lobbyen igen. Og det var nogle sjove games. Vi fik trollet nogle spillere. Vi fik slået nogen ihjel. Vi vandt et game. Sådan rimelig nemt. Og så har vi tabt de to andre. Men i hvert fald, det var mega sjovt. Hvis I gerne vil have, at jeg spiller mere Bed Wars, så husk at jeg smide et like. Husk at skrive en kommentar. Husk at subscribe, hvis I ikke har gjort det nu. Og så tjek min Instagram ud nede i beskrivelsen. Men i hvert fald, tak fordi I så med. Jeg håber, vi ses med igen i næste video i overmorgen. Hej hej.